budgetparade! Vores næste machotype er født med mere testosteron i kroppen end landsholdet i bodybuilding. Hun kan tæve din far uden at blinke, og så har hun mere styr på sin kugler end Joachim B. Olsen. Hun er jo også meget speciel og meget skræmmende. For helvede, mand! Anne, hende vil du helt sikkert gerne være sammen med. Nej! Jo, du vil. Du vil kigge på hende. Jeg vil gerne beklage. Og Manny Andersen er jo en mand, og det altså bare det at være mand, det er jo i sig selv macho. Han er mega cool, synes jeg. Han er dygtig, og han var en dygtig håndboldspiller. Jeg går ud fra, at hun er en pige, men jeg bliver lidt i tvivl en gang imellem. Hun mangler jo bare lige en penis. Hvis vi ser nogle af slow motion billederne, når hun hopper ind over stregen, så hænger der mange ting i luften. Det er fandme en rigtig mand. Er du sindssyg? Men han lever jo bare en hver mands drøm. Altså, han har fri adgang til kvindernes omklædningsrum, og han har nogle bryster lige i nærheden, hvis han vil rave på dem og sådan noget. Det er jo ikke de bedste bryster i verden, men altså, hvis han lige drikker 2 fadøl, så tror jeg, at han er godt nok tilfreds med dem. Det er vigtigt at gå over stregen en gang imellem for at finde ud af, hvor langt man kan gå, ikke? Men macho, det er hun. Så jo, Anja. Meget macho. Ja, yeah, fuck janteloven, fuck feminister og fuck makeup. Vi hopper direkte videre til en fyr, som med garanti har langt større erfaring med eyelineren.